Muggen, som er munk i Egely Kloster, gør sig her klar til en samtale, eller dokusan, med scenmester John Denko Mortensen. Det, der foregår i dokusan, er privat. En træningsoplevelse. Når hun slår på klokken, betyder det, at hun er klar. Scenmesteren kalder hende ind ved at ringe med sin klokke. Mit navn er Muggen. Min koren er Mumankan C nummer 18. Tosans Massagen. En munk spurgte Tosan, hvad er Buddha? Tosan svarede, Massagen. Hvordan forstår du det? Buddha er din klokke. Buddha er regnen. Buddha er blæsten. Buddha er mig. Teori? Hvad er virkeligheden? Okay, men det har ikke noget med koren at gøre. Hvad nu? Samtalen er slut. Tolkningen, eller det rigtige svar, kender kun scenmesteren og den munk, som har indsigten. Dokusan, hvor den her samtale foregik, er privat, og der er tavshedspligt til begge sider. Det er mellem læreren og eleven. Det er ikke noget, man udtaler sig om, hverken til andre elever, eller til andre lærere, eller skriver om, eller noget som helst. Tiden flyver som en pil og venter på ingen. Og hvis ikke det var nu og her i dette liv, lige nu, at jeg fandt ud af, hvad virkeligheden er, hvad livet er, hvordan jeg skulle leve, så var det for sent. Og det her er en utrolig gave at få lov til at være munk og give mig hen med en lærer og med al den energi, der er i hele universet for at gøre det her. Og når jeg nu har gjort det her, så har jeg også den mulighed forhåbentlig at give det videre, og et liv, så fuldt et liv, at det er det. Hvordan forholder zen-buddhismen sig til Gud og Guds begrebet? Det lader vi ligge. Det er uden for, hvad Buddha beskæftigede sig med. Det kan hverken bevises eller modbevises, om Gud eksisterer. Man kan have en direkte oplevelse af noget, man kan kalde Gud, eller man kan have en tro på det. Vi forholder os kun til direkte oplevelser.
Så, men vi lægger ikke ord på, det vil sige, at vi vil ikke lave en teoretisk buddhisme her, inden for zen-buddhismen i hvert fald. Derfor lader vi det ligge. Det gør jo også, at buddhismen ikke har nogen konflikt med andre religioner. Der er sådan set ikke nogen konflikt i det, vi slet ikke berører det spørgsmål. Og det sjove er så, at en hel del kristne, jeg har selv overværet munke, nonner og præster inden for kristendommen, komme til zen-buddhistiske retræter, simpelthen for at lære mere om deres religion, for at kende deres egen religion bedre. Og de har, flere af dem har sagt, at de kommer meget tættere på Gud. De forstår meget bedre deres egen religion gennem buddhistisk træning. Så hvad begreber de så putter på, og hvordan de så at sige, oversætter deres oplevelser inden for zen-træning, det er jo helt op til dem. Det er personligt. Som der var en klog mand, der sagde, jeg ved ikke, hvem det var, at vores sidste skjorte har ingen lommer. Så at gå efter en masse ting, som vi ikke kan tage med os, når vi dør, er jo for en religiøs person at se lidt absurd. Så vores fokus, det der driver vores daglige liv, er noget andet end samfundet er uden for klosteret generelt. Men der er ikke nogen grund til, at vi ikke kan leve i harmoni med det, der er sådan, som samfundet nu kører. Det vil sige, at vi skal også have noget indtægt, så vi kan gå ud og købe fornødenheder og sådan noget. Det gør vi så. Det får vi ved, at folk giver gaver. Alting er sådan set givet frit her. Og vi beder blot om, at folk så giver gaver, som de nu synes, det er værd. Det er jo hovedsageligt penge, de giver, men det kan jo selvfølgelig også være te, madvarer, hvad der nu kan være. Arbejde er der mange, der giver, de hjælper til. Så på den måde sker der en balance. Vi er del af samfundet, det kapitalistiske samfund, og samtidig er vi sådan set udenfor. Egely Kloster holder kurser i buddhisme i februar og marts.